Hej Anne. Jeg er jo blevet bedt om den her opgave, om at skulle lave den her eller sådan en gennemgang af mine portfolio. Og det har jeg gjort ved at tage nogle af de visualiseringsopgaver, som vi har lavet i løbet af skoleåret, og fokusere det på dem. Og den første, jeg gerne vil fortælle om, det er, hvor jeg har lavet det her landskab og rum med overlapning, farveperspektiv, hvor du fortæller, at vi skulle bruge nogle af de her øhm, begreber her. Og de begreber, jeg har brugt, der har jeg brugt overlapning, repressoir, farveperspektiv og gradienter. Gradienten i billedet, det findes ved det her træ, hvor man kan se, at det så en del længere tilbage i forhold til sådan, for eksempel blomsterne, og det gør det mindre, og det skaber sådan en dybde i billedet, og sådan at blomsterne her foran, det er ret store, og træet bagved her, træerne her, de bliver mindre. Det skaber sådan en rumfølelse og giver en dybde fornemmelse. Ser man så på farveperspektivet, så kan man se det hernede i hjørnet, hvor jeg ligesom har pinpointet det, eller hvad man kan sige, hvor det, der går fra den varme røde farve og lyse farve her, over til en koldere og mere monoton farve, og det skaber altså også rum, at der er det her farveperspektiv. For eksempel så har vi overlapning hernede i hjørnet, hvor den her lyserøde blomst nærmest kommer op og æder, i citationstegn, den her gule blomst, og det skaber også, hvad kan man sige, det skaber, at den gule blomst bliver mindre fremhævet og ryger lidt mere om bag i, og fokus til at ændres lidt mere på den lyserøde. Og den måde vi kan se på repressoir, altså den måde at blomsten nærmest popper ud i hovedet på os, eller på vej ud af billedet, det kan vi se på allerforrest her, hvor den her store blomst nærmest forsvinder ud af hjørnet. Lidt ligesom nærmest, det ligner sådan, kan man sammenligne lidt en edderkop, der har sådan nogle ben ud, som nærmest bevæger sig væk. Ja, det var så de rumskabende virkemidler, som jeg har ligesom fokuseret på, da jeg lavede den opgave her. Går vi så ned til den opgave, hvor vi skulle lave vores installationskunst, så var rummet, det var tomt uden mennesker, men det havde så gengæld genstande som stole, tavler, lamper og borde. Så det var det, vi brugte som klasseværelse, eller ja, det vi kalder klasseværelse. Og vores idé, det var så at lave de her tremmer i vinduet i klassen. Og det kunne symbolisere, at der er dårlige forhold mellem, og vilkår i gymnasiet, for eksempel når man sidder 32 elever i en klasse, eller at den nye reform måske ikke helt stemmer overens med de forhenværende vilkår for eleverne. Der er kommet sådan nogle tremmer foran vinduerne, som består af gaffetape, og det er sådan vores readymates, altså det vi har taget fra hverdagen og sat ind i vores installationskunst. Og de readymates, de kan symbolisere fangeskab, og måske også sådan en følelse af ubekvemhed, altså man føler ikke så utilpasset, man føler ikke sådan særlig tilpas. Og det bruges i virkeligheden jo tremmer til at holde dyr for eksempel fanget i zoologisk have, eller måske mere oplagt at holde kriminelle på plads i fængslerne. Gaffatapen, det bruges generelt bare til tape og generel reparation og alt muligt. Og deres symbol, eller det symbol det var, og deres opgave, altså gaffetapens opgave, det er at symbolisere elevernes fangeskab i gymnasiet, altså deres, jeg vil ikke sige, at vi har dårlige forhold, men vi prøvede sådan lidt at få en følelsesmæssig påvirkning af en slags hos beskueren frem i beskueren. Sådan en følelse af frustration over den her forkælelse eller sådan fornemhed, som vi sådan set har på gymnasiet, fordi vi har også gode vilkår. Men vi synes alligevel, det kunne være meget sjovt at pille ved beskuerens frustrationsfølelse. Og det var så det, vi sådan havde sådan en ting med det her lille installationskunst. Går vi videre, så havde jeg tænkt mig, at vi skulle se på min Venus-parafraser. Hvor de så blev af, det er et godt spørgsmål. Der. Yes. Det første,
vi har herover til højre, der har vi jo den rigtige Venus. Herover så har vi en gengivelse fra Bjørn Nørgaard. Ja, og så kan man så sammenligne de her Bjørn Nørgaard parafraser med Venus, og det har jeg så prøvet at skrive lidt af. Og her så i første billede, så det her gyldne look, som Venus får, det giver en overnaturlig og uvirkelig, men stadig sådan skøn kvindelook. Så det er sådan lidt overnaturligt og uventet, kan man sige. Og hernede i næste billede, så forsøger han sådan at skabe ubalance med at sætte hende oven på jordkloden. Og så i forhold til den normale kunst, så gøres det ved at skråsætte skulpturen i forhold til i hvert fald Venus sokkel herover, hvor den er meget fastplantet, så sættes en kugle under og skævvrides lidt det her billede. Hun har jo væltet verden med storm, og så derfor kan man så sige, at det kunne være lidt et symbol på det på en eller anden måde. Går vi ned her, så er det lidt mere dunkelt fokuseret, med mørke og dunkle farver, nærmest gravsten om bagved. Og så har vi kun en enkelt pære i loftet, til oplysning af sådan hele skulpturens rum, ud over det naturlige lys, som Lina falder ind fra højre. Og her der er bind til bind for øjnene, så skulpturen får endnu mere mørke over sig, og det er næsten uhyggeligt og ubehageligt at se på. Og det kan perspektiveres til nogle af de piger, som tages til fange. Og for eksempel når igennem for byen, så er det senest hende med, der endte i Roskilde Fjord og så død, så kunne det måske være en hensigt kunstnerens side at pille ved den virkelighed, den barske virkelighed, som foregår i verden. Altså sådan, at vi skulle fokusere på det kvindelige køn, også har rettigheder, måske nogen i Arabien, hvor de måske ikke har lige så mange rettigheder som i Danmark, eller i hvert fald ikke bliver respekteret lige så meget. Så det kunne være noget, han kunne perspektiveres det her værk til. En anden ting, jeg gerne vil snakke om, det er Cindy Sherman, hvor jeg ligesom har taget 3 billeder med. Nu står vi så med billede 1 her, og her så kan man se, at hun fokuserer på barnets glæder som lille, hvor med det her slik, og man altid glæder sig til fødselsdag, og det er 62 års fødselsdag, som det hedder, det her billede. Og det kan symbolisere lidt med hendes røde kinder, at hun har været ude i den friske luft, som også er normalt for børn. Og altid så glæder man jo som barn til fødselsdag, og derfor så kunne barn og fødselsdag og titlen netop gå hånd i hånd med, at Cindy Sherman stadig rigtig godt kan lide her fødselsdag. Og hun selvfølgelig også godt altså sådan appellerer til kvindestereotypen, den lille pige, kan man sige, i citationstegn, som hun ser med slik over det hele, som generelt bare er sød som slikket, og uskyldig og ren. Det kan man se med det her hvide ansigt, kan man sige, malingen. Det kan så illustrere hendes uskyldighed og renlighed. På billede 2 så har Cindy Sherman klædt sig nærmest ud som en klovn, og det kan måske være en dybere mening med, at hun har været førhen glad for dem, eller ked af klovne, skulle jeg sige. Dog tror jeg mest på, at hun var bange for dem, for efter det jeg ser på billedet, så vender hun munden nedad, og ringene om bagved, de er sådan i blide, men rolige farver, noget som børn også generelt elsker, sådan med mønstre og sådan, ja, sådan, altså der skabes lidt den her, sådan en brydning af de her lodrette linjer ved at, de her ringe, de ligesom forskubber dem. Og det skaber altså også en forvirring i billedet, så det kan måske betyde, at hun har haft en dårlig oplevelse med klovne, hvor hun måske blev forfærdeligt bange, og hun besvimede. Og hun kan måske være bekymret for noget eller nogen. Og kvindestereotypen, som jeg faktisk kan genkende lidt her, det er den bekymrede mor, som jeg også lidt har, som er meget påpasselig med sine børn, og ikke rigtig ved noget dårligt og uventet sker i deres liv. Og det kan man se på, at de har lidt store opspilede øjne, og den medadvendte mund, så det ligner sådan lidt, hun ser lidt bekymret eller bange ud. Til sidst så har vi et billede, hvor hun sidder som gravid. Der har hun hænderne centreret på sit nærmest gennemsigtige tæppe på den fyldige mave. Hun har
Og det er måske et tegn på den alvorlighed, der er i billedet. Altså hun forsøger at tryghedssikre sit barn, og gøre det alvorligt i hvert fald, i forhold til hendes blik. Det er meget stift, og der er ikke nogen miner at trække i ansigtet. Og selvportræt og gengivelsesstrategi er så det sidste, jeg vil nå at snakke om. Og der har jeg de her to billeder. Vi kan starte med det her oppe. Og her så er det er sådan en ekspressionistisk gengivelse, hvor man så selvfølgelig kan, det der karakteriserer et ekspressionistisk billede er frisættelse af farver og store farveflader, men direkte primitiv gengivelse af motivet, men også et vildskab og personligt engagement. Og i det her billede, som jeg har fået lavet på computeren via nogle programmer på Word, tror jeg det var, så er der en enorm vildskab i billedet, når det tegner med hård hånd og fast hånd, og det virker nærmest som om, at man sådan holder længere op på blyanten, og sådan med stive fingre sådan bevæger blyanten rundt i ryg, uden nogen sådan reelle konturstreger. Er farvefladerne med de tydelige mættede farver ikke helt passende. Man kan se, at det tegner på hvidt papir, og derfor så brydes noget i farvefladen. Går vi ned på det her billede, så kan man se, at det er impressionistisk gengivelsesstrategi, som jo kendetegnes ved direkte farvelægning af former, så uden konturlinjer og lys og skygge af farver, som opbygger formen. Og her så er der ikke nogen konturlinjer, men lyset, som falder ind sådan fra vores perspektiv, eller det er som om vi kigger ind i hinanden i øjnene, så kommer det om bag fra mig. Altså ikke på billedet, men kameraet. Det gør, at de her mørke områder herude, der skabes lidt en skygge. Og skyggen og farverne i billedet, det er ligesom det, der opbygger hele formen og billedet sådan set. Ja. Nu vil jeg se, hvor meget jeg kan nå af det. Men jeg vil også gerne lige snakke lidt om mit minimalistiske værk. Og her, det er det, der gør mit minimalistisk, det er, at det er identiske figurer, som er hvide og har samme form og antal klodser, så der er ikke rigtig noget, der skiller sig ud. Og det illustrerer Lego-paraplyer, som jeg kalder det, og jeg blev inspireret af Kristus-paraplyer i landskaber, som vi kigger på i klassen. Og kunstværkerne, de indeholder alle ro og renhed, da det hvide symboliserer renhed ifølge mig. Og ja, som sagt, så er figurerne identiske. Går vi lige hurtigt ind og kigger på mit modernistiske værk, så det, der gør den modernistiske, er jo de her geometriske flader, som ses så mange benspænd i modernistiske skulpturer. Og man kan også se, at den er lidt organistisk, sådan i forhold til en organisme, i forhold til dens arm og ben og krop, noget, der skal forestille dets hoved. Jeg forsøgte at gøre den lidt dynamisk med brede arme og ben, som peger hver sin vej, og sådan fødderne, som drejer væk fra hinanden, som den sådan går på en mærkelig måde, og sådan den ene ben er såret, eller den humper lidt. Ja, det var alt. Jeg håber, du får en god dag. Vi ses til næste modul.